Halløjsa, og velkommen til den her vlog. Nu har jeg lige hentet ungerne i vuggestuen. Vi fik ikke lige optaget i morges, men nu er vi på vej hjem. Julius, du træder lige sneen, det er godt. Ikke? Og så får vi gæster i dag. Og så skal vi lave tarteletter. Så er vi kommet ind ad døren. Og Julius han er lige ved at tage skoene af. Skal jeg hjælpe dig? Det er meget tur. Nå. Skal jeg hjælpe dig? Og der. Det dumper. Ja, Det dumper. det er strømper, ja. Det er hundekumper. Det er hundestrømperne, ja. Det er rigtigt. Så kan du lige stille skoene derovre i hjørnet. For de er våde, ikke? Nå, ja, der. Flot, skat. Hej, skat. Hvad laver stopbrød? Danser du lige? Nå. Danse, danse, danse. Ryster på hovedet. Øj, hvad er det, der kommer? Nå. Så er kyllingen blevet sat over sammen med noget grøntsagsbouillon. Så kan vi have lavet tarteletter. Velbekomme. Godmorgen. Nu fik vi lige afleveret nogle pakker. Og nu skal vi ind i vuggestue. Og mor skal på arbejde. Så fik far hentet jer to i vuggestuen. Og mor hun er lige ved at varme tarteletterne. Rester fra i går. Ja. Skal vi have det? Det skal vi, ikke? Så vi sidder her og venter på køkkengulvet. Det er tarteletter, skat. Hvad drikker du mælk af? En lille kop fra dit lille køkken. Og Emily og mor skal også med. Må jeg se? Ej, hvor? Ej, hvor lækkert. Er det lidt fjollet? Hvor er løven? Der. Det er rigtigt. Hvor er elefanten? Der. Og hvad siger elefanten? Det er rigtigt, skat. Trut, trut. I offentligheden. Det er også der. Derovre. Sprog det her. Det er derovre. Den der burde er derovre. Det er rigtigt, skatte. Og hvor har han? Hvor har han? Der. Ja, Der. Val. det er en hval, ja. Det er val. Hvor er sælen? Sæle der. Nej, Sæle er der. nej, skat, det er Se delfin. der. Ved siden af. Se der. Ja, det er rigtigt. Det er rigtigt. Det siger sælen, ikke? Ej, Tutti. Den har du selv, skal. Det er Tina. Hov. Fik jeg lige hentet jer to i vuggestuen. Jeg kommer forbi. Hej! Kuk. Hun kigger på dig. Jeg kommer forbi. Hvor? Hej! Kør Smiler du? nu. Vi kører nu. Vi skal hjem i varmen, ikke? Og hvad skal vi lave? Forbi. Hvad skal vi lave mad? Lasagne. Det er rigtigt. Du kan snart ikke se noget, skat.
Så hakker far løg og hvidløg. Og vi skal have mere. Nej, jeg tror det er fint. Så fik Julie og jeg lige lavet lasagnesaucen. Så blev den samlet og klar til at komme ind i ovnen. Så fik vi spist lasagne. Og nu er det badetid, og så er det sovetid. Ikke venner? Vi er trætte. Så blev det en ny dag. Og nu er vi på vej i vuggestue. Ja. Så fik mor og far lige hentet dig i vuggestue. Nu skal vi til lægen. 1-årsundersøgelse. Er du klar? Så er vi ankommet. Så fik vi lige handlet lidt. Ikke? Sidder du dernede i vognen? Niu, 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 niu. Så fik vi også lige hentet Julius fra vuggestuen. Og nu kan vi gå hjem og hygge lidt. Ej, det er dejligt vejr, var unger. Solen skinner. Godmorgen, Putte. Lige så skal vi vække din storebror. Og så skal vi i fastelavnskostymerne, ikke? Ja, så skal I holde lidt af. Og så er det snart weekend. Kostymerne kan vi vise lige om lidt. Hvad er du i dag, Jule? Spider-Man. Og Emily, hun er en lille bi. Ja, og Spider-Man. Så fik jeg lige hentet jer to fra vuggestue. Julius, var det sjovt at slå katten og tønden? Du holder abe. Var det sjovt at slå fastelavn? Var du god til det? At slå med battet? Ja, det fik vi at vide af de voksne. Du var ellevild. Og du var god til det. Og det var svært at vente. Det skal man lære, ikke? Så er der eftermiddagsmad, Jule. Og filmhytte. Så vil vi hente min lillesøster, og så vil vi køre til fødselsdag. Så vi ses, når vi er derhenne. Nu kommer jeg ind. Ej, det skal på brødet, skat. Sådan. Så hvor lækker du. Ketchup. Smørbrød. Så blev vi færdige med fødselsdagen. Nu skal vi hjem til far og Emily. Og tilbage. Så kom. Må se. Når jeg er også bedste, ja. Så vil jeg lige opdatere. Julius og jeg, vi kom hjem. Emily og far var herhjemme sammen med bedste. Så vi hyggede egentlig bare. Og så spiste vi noget pizza til aftensmad. Ja, en stille og rolig søndag. Det har været en god uge, en dejlig uge. Så nu vil jeg egentlig bare runde den her uges video af. Så vi ses igen i næste. Husk at abonnere til vores kanal. Det er både nemt, lækkert og gratis. Og så tryk dig lige på klokken lige hernede. Så får du de nye notifikationer. Det vil gøre os super glade, hvis du lige vil gøre det. Og så nu, når du er i gang, så giv dig også lige et lille like til den her video. Tak fordi I så med. Vi ses i næste video.